Igawasser-Sohn. I skal i fængsel. Hvorfor skal vi i fængsel? Fordi jeg siger det. Far, hvorfor skal vi i fængsel? Det har jeg ikke lyst til. Det ved jeg ikke, min dreng. Det var kongen, der sagde, at vi skulle det. Far, jeg tror, jeg tager en lur nu. Jeg er mega træt. Okay. Jeg har fået en idé. Jeg laver nogle vinger, så vi kan flygte. Ikaros, Ikaros, vågn op. Tag de her vinger på Ikaros. Okay, far. Åh, den passer super godt. Kom, far. Vi er gode til vandet, så vi kan flyve hjem. Okay. Okay, jeg glæder mig vildt meget til det her. Far, skynd dig, inden vagterne op dernede. Ikke fordi du får holdt op til solen, og holdt op for at lave noget til vandet. Undskyld. Ah! Ah! Nej! Nej, jeg kan ikke få det op. Jeg så min søn dø. Det var helt forfærdeligt. Lavet af Alberta, Tine, Dirk og Marley.